Vi bor i et lille hus på Rio Palace i Mas Palomas og er ankommet under en frygtelig storm. Vi er jo her i Playa del Inglés og kigger lidt ud over stranden Mas Palomas. Og nu hvor vejen er åbnet igen over bjerget, kører vi en lille tur rundt på øen og kigger på det. Den første dag efter stormen, og vi ser stadigvæk bølgerne raser ind over den lille havneby Aguanegin, og der ligger lidt både op på landet og smadret lidt. Og efter dønningerne slår stadig lidt over. Og shoppingcenteret i Mokan, som vi gav et hurtigt kig. Åbenbart ikke alle, der holder bilen på vejen. Der er mange små hyggelige byer heroppe i bjergene, hvor man kan nyde den afslappede stemning. Og en hyggelig lille vejbude, hvor man kan få næsten alt.
Alt under fred og ro, og der er stort set ikke et menneske at tale med. Her er vi i den lille havneby Puerto de la Lera på det vestligste punkt. Og det er jo om på den her side af øen, hvor alle de hvide dug derude, og der, de dyrker bananerne. Og her står vi på Mirador del Balcón og kigger ud over Atlanten mod Tenerife. Og her ser vi lige ud over Puerto de las Nieves. Vi kigger så ikke ud over havnen lige her, men... Og her fandt vi jo så en lille blindvej ind midt i bjergene. Fyrtøjet De Sardina på Gran Canarias nordvestligste spids. Og der er stadigvæk lidt frisk vejr. Vi kigger lige ind over Las Palmas og halvøen Isleta, som man bør holde sig væk fra.
så kommet tilbage om ved Dunas de Maspaloma, hvor man jo så kan ride rundt på en kamel selvfølgelig. Lige at vise bil. Og her kører vi os op på vulkanen Caldera de Bandana og ned i den. Søen nede i bunden, som jo nok kan blive lidt varm, hvis den bliver aktiv. Og hernede fandt vi jo ind til en rigtig hyggelig fyr, der virkelig forstod at servere nogle tapas. Ja, jeg tænker jo lidt tilbage til 1969, da jeg var her første gang. Og der stort set kun var en iskiosk her i Maspaloma, som man kørte med bussen op fra Las Palmas.